vi altså klar hen i partiet, som sagt. Mads Nielsen, John Deere 78, 10. Første opmåling 92,90 meter. Og altså Martin Lindberg, 5,28, 54,48 meter. Men trækket ikke godkendt. Så han er ikke lige tilbage til start endnu gang. Og så trækket hele kuglen på den kuglen. Lige ved trækket vindtid til Blåmand med på den gang.
Jakob Jørgensen.